Gospelmusik er fantastisk. Det at møde andre mennesker, som elsker at synge og elsker at bruge krop og stemme, det er en fantastisk måde at være sammen på. Vi bruger vores øveaftener sammen på at synge gospelmusik. Uanset om vi tror på Gud eller ej, er det fantastisk at få lov at synge om de ting, som optager os i hverdagen. Det kan være om vores problemer eller vores gode oplevelser. Det at synge om ting, som betyder noget, det er gospel for mig. Uanset om du har sunget før eller er trænet sanger, så er der plads til dig. Der er plads til alle i gospelkor. Rigtig mange mennesker oplever at gå hjem fra en koraften og nærmest ikke kunne sove, fordi de bare er helt op at køre over den her fede energi, som man får sammen. Det er bare et fællesskab, som det skal du prøve. Når jeg synger, så kan jeg mærke en eller anden glæde inde i mig, som synes, at det er fedt at være til. Det er et frirum for følelser. Både de glade og de mindre glade. Det er et sted, hvor der er plads til at være den, man er. Og så har gospel bare det fedeste budskab. Og det er fedt at synge noget med mening. Det er et sted fuld af glæde, fælles glæde og kærlighed for sangen og budskabet. Det handler om glæde ved at synge, og det er noget, jeg ser frem til hver gang, vi skal synge her i gospelkoret. Det er ugens højdepunkt. Det er simpelthen så fedt at kunne få lov til at komme ned og synge. Hvis man kommer ned og er lidt trist til mode, når man kommer, så er der en ting, der er helt sikkert, at når man forlader det, så er man simpelthen bare helt op at køre. Det er sådan blevet min mentale boksepude. Når de der døre lukker mandag aften, så er det mig, det handler om, og det er fællesskabet. Og den travle hverdag, jeg har, hvor jeg er enormt meget på, den bliver sådan lige jævnet ud hver mandag, hvor jeg bliver en del af alle andre. Det er der, jeg kan lægge mit hoved og bare give den gas.